Hej med jer, og velkommen til. Jeg håber, at både lyd- og billedkvalitet er okay lige nu. Jeg har endelig langt om længe fået mit nye kamera tilbage fra reparation. Hvis I har set vloggen fra før Emil og jeg rejste til Prag, så vil I vide, at jeg har fået nyt kamera, og at det gik i stykker allerede efter blot sådan en halv times brug. Så der var altså noget galt med det, og heldigvis tog firmaet det retur og sendte det ind til Sony, og så er det altså blevet fikset. Så nu håber vi, at alt er godt, men jeg har også lige købt en ny mikrofon, fordi jeg ikke synes, den anden, jeg havde købt, fungerede særlig godt sammen med det her kamera. Så nu krydser vi lige for, at alt er godt. Men jeg har simpelthen så meget, jeg skal fortælle jer, og jeg har næsten ingen tid, men jeg havde tænkt mig at vlogge den her weekend, fordi der sker nogle ret hyggelige ting, og så vil jeg lige hurtigt nævne allerede nu, at den her video er i samarbejde med Goodiebox, så jeg skal lige huske at sige reklame. Så jeg vil altså senere i den her video unboxe den her Goodiebox med jer, og dele et link med jer, så I kan spare 50% på jeres første Goodiebox, men alt det skal jeg nok snakke mere om senere i videoen. Jeg vil bare lige hurtigt nå at nævne det, så I ved, at det kommer senere. Men grunden til, at jeg faktisk er mega travlt lige nu, er fordi min far, han har fødselsdag, eller det havde han den anden dag, men han holder fødselsdag i dag, fredag og faktisk også på søndag. Han har allerede holdt 2 fødselsdag, og det er fordi, vi har så sindssygt meget familie og flere venner og sådan naboer, som min far gerne vil holde fødselsdag for. Han fyldte nemlig 70 år den 4. marts, så I kan godt se, det er en stor rund fødselsdag, som skal fejres. Så i dag kommer der altså lidt familie og venner på besøg, og jeg sidder her og har fået fri fra arbejde og troede faktisk, at jeg havde helt den tid i aften til sådan lige at få ordnet alt det praktiske og gjort rent. Men så siger min far nu, at min søster og hendes datter, altså min niece, allerede kommer lige om lidt, hvilket gør, jeg bare overhovedet ikke har tid til at sidde her. Og jeg håber, lyset er okay, fordi hvis jeg sætter mig sådan herud, så er der bare sindssygt meget sol. Altså, det er så lækkert, at vejret er så skønt. Det har virkelig været dårligt vejr i Danmark den sidste lange periode, synes jeg. Så det er rart, at der endelig er noget sol, men jeg håber ikke, at det bliver sådan helt skørt på kameraet. Ej, jeg har så meget, vi skal catch up på. Men jeg har heller ikke lyst til at bare skal sidde her og snakke derudad. Men i hvert fald, så har Emil og jeg jo lige været både i Prag og i Spanien. Nogle virkelig, virkelig gode ture. Så hvis ikke I har set de videoer allerede, så har jeg altså postet dem her på min YouTube-kanal. Så kan I altså se den der. Og hey, nu ved jeg jo selvfølgelig ikke lige, fordi den her video kommer først ud om lidt stykke tid. Men landet ligger faktisk sådan lige nu, at jeg kun er 13 abonnenter for at ramme 1000 abonnenter på den nye kanal her. Hvilket jeg synes er helt vildt. Altså det er ret stort. Så hvis du godt kunne tænke dig at gøre mig lidt ekstra glad og ikke allerede abonnere her til kanalen, så må du meget gerne hoppe ned under og trykke abonner, så jeg kan ramme de 1000 abonnenter. Det vil være ret stort for mig i hvert fald. Nå, men lige en helt anden ting, så var det faktisk meningen, at Emil skulle have kørt race i dag. Emil, som er min kæreste og som er professionel triatlet, han er altså i Abu Dhabi lige nu og skulle have kørt race i dag. Og det var faktisk en af grundene til, at jeg tænkte, at jeg ville vlogge, fordi det er hans første race på sæsonen, og det er VM. Det er kæmpestort, og det er sådan ligesom alle de største atleter, der var samlet til det her. Men nu er racet altså blevet aflyst på grund af dårlig vejr. Det kunne bare ikke have været dårligere timing. Emil har trænet helt sindssygt op til det her, og har gået og været nervøs for det her første stævne, og så bliver det bare ikke afholdt. Og det er ret vigtigt for ham, at han får kørt nogle gode race nu her, for at skaffe nogle point frem mod OL. Intet er nemlig sikkert endnu. Lige nu ligger han godt placeret, og ligger til at skulle komme med til OL 24, som altså er i Paris. Og jeg vil så gerne til Paris, og jeg vil så gerne se ham til OL. Så selvfølgelig krydser jeg jo helt vildt for, at det sker. Så lige nu ligger han okay placeret, men han skal altså blive der, hvor han er, eller helst gerne rykke op pointmæssigt. Så det er super jo, at det her er blevet aflyst. Og jeg vil have elsket at sidde og fulgt med nu på TV'et og se, hvordan det ville have haft gået ham og filmet det til jer. Han skulle faktisk have kørt om en time fra nu af. Og det er simpelthen så mærkeligt, fordi da hele stævnet blev aflyst. For det er nemlig både det individuelle race i dag og relayen, hvor man kører sådan holdstafet i morgen, der er blevet aflyst. Der var det altså stadig sådan mega godt vejr udenfor, og solen skinnede hos dem. Men ja, nu er det vist begyndt at regne. De skulle have kørt på sådan en racerbane, og det er bare generelt sådan helt sindssygt raceformat og VM. Altså det bliver nærmest ikke større. Så det er super, super ærgerligt, at det skulle blive så dårligt vejr dernede, og de seriøst har været nødt til at aflyse det. Det er Og jeg snakkede faktisk med Emil tidligere, jeg ringede lidt til ham, hvortil han sagde, ja, så var det da godt, at man lige rejste 14 dage til Spanien og brugte sin egen penge på en træningslejr dernede, for at blive bare en lille smule mere klar til det her race i Abu Dhabi. Forholdene her i Danmark har nemlig ikke været sådan super gode i forhold til at skulle træne og så videre. Så derfor rejste han lige til Spanien for at få lidt mere varme, og også for at kunne træne sådan lidt mere optimalt. Så det føler man er sådan lidt spildt nu. Og jeg tror også, det var min svigerfar, der skrev sådan et eller andet med, at for andre, der går på sådan et normalt arbejde, eller hvad man skal sige, misforstå mig ikke, der vil man kun sådan synes, det var fedt med en fridag. Men for en atlet som Emil, så lever og træner man jo for at køre de her konkurrencer. Så det er ikke bare sådan lige, når et race bliver aflyst. Det vil jeg bare lige dele med jer, fordi sådan er virkeligheden også nogle gange for atleterne. Jeg savner ham helt vildt og synes, at det er så nederen for ham det her. Men føler også, at jeg lidt bedre kan være i det her, fordi at vi lige har brugt 2 weekender i træk sammen, hvor vi har været ude at rejse. Så nåede jeg lige igen at se ham i den weekend, der lige har været, inden han så rejste til Abu Dhabi. Men nu føler man vidderligt bare, at det har været så ligegyldigt at spilde tid at rejse derned. Men noget jeg ved noget om, er, at jeg skal skynde mig og komme videre i teksten.
næsten, fordi jeg skal både have nået at proppe nyt lagen og sengetøj på min seng, fordi det er nemlig sådan, at min søster og hendes familie sover her. Så de får altså lige lov til at sove i min seng. Det er den største. Her er der bedst plads til dem. Så jeg tænker, at jeg lige skal proppe noget nyt friskt sengetøj på, men jeg skal altså også nå at støvsuge og gjort badeværelset rent. Jeg vil også godt have noget at træne og støvsuge min bil og en masse andre ting. Men det tror jeg altså ikke lige, jeg kan nå. Jeg er forresten bare lige hoppet sådan lidt i kind of hyggetøjet, fordi jeg bare lige skal alle de her ting nu. Så tænker jeg, at jeg bliver lidt finere senere på dagen. Ellers så ved jeg faktisk ikke 100% hvad dagen i morgen kommer til at stå på, men vi skal jo holde fødselsdag igen søndag, så der kommer til at være en masse fødselsdagsforberedelser. Men I får jo selvfølgelig at se i den her vlog, hvad der ellers kommer til at ske. Nu vil jeg ikke sidde og snakke her længere, fordi jeg har allerede snakket i rigtig lang tid, så lad mig komme videre i teksten og gjort alle de her ting, jeg skal nu ordne, inden min søster kommer. Fordi klokken er lige nu omkring 2, og det er nemlig sådan, at hun kommer ind længe, og ellers så kommer resten af gæsterne først til aftensmad klokken 18. Men I kan godt se, så har jeg lidt travlt. Okay, jeg kan godt mærke, at det ikke lige er sådan allermest, jeg får filmet i dag. Min søster, hendes mand og deres datter, altså min niece, har været her i snart små 3 timer. Og vi har simpelthen bare leget. Leget med legetøj. Vi har hævet sådan alt vores gamle legetøj ned fra loftet, så der er bare legetøj i hele stuen nu. Men der er cirka lidt over en time til gæsterne kommer, så jeg tænker, at jeg lige vil hoppe i bad og få styr på det her ansigt. Og helt klart det her tøj, fordi jeg er jo som sagt stadig bare i hyggetøjet. Jeg ved faktisk ikke lige, hvor mange vi bliver senere, men min lillebror kommer i hvert fald også forbi. Og så ved jeg altså ikke lige, hvor meget jeg får filmet, men vi må se, hvad det bliver til. Jeg har faktisk fået en fødselsdagsgave af min søster og hendes familie, fordi de kunne desværre ikke komme dengang jeg holdt fødselsdag. Jeg kan godt lige prøve at vise jer den senere, men nu vil jeg lige hoppe i bad og få noget lidt finere tøj på. Min søster og hendes fam skal jo sove her, men prøv lige at se, hvad min seng er forvandlet til lige nu. Det er vist en kæmpe legetøjstation lige her. Nu har det bare været sygt dårligt vejr hele dagen. Og sådan virkelig, virkelig overskyet. Og så ville jeg sætte mig her og filme, og nu kan jeg bare overhovedet ikke se noget. Ej, what to do? Jeg ved ikke, hvor jeg ellers lige skal sætte mig hen. Og jeg var lige nødt til at flytte på vinklen, fordi den der sol går helt crazy amok. Så var jeg også lige nødt til at skifte trøje, fordi jeg opdagede, at den her, som vitterligt bare er min yndlingsbluse, eller i hvert fald en af dem, har mega sådan ikke så fine, ulækre gule skjolder her under begge arme, hvilket er super nederen, for jeg tror ikke på nogen måde, det kan komme væk. Så jeg hoppede altså lige hurtigt i en anden bluse her. Og jeg tænkte faktisk, at vi lige skulle til lidt selvforkælelse og åbne den her nu, men inden der vil jeg gerne lige sige, at det blev ret sent i går. Og nå jo, det er en ny dag i dag. Min søster og hendes lille familie er taget hjem, men vi spiste her til morgenmad sammen, og så gik vi lige en tur på legepladsen, inden de tog hjem. Men det blev ret sent i går, og jeg føler mig sådan helt most i dag. Jeg ved ikke, om det er, fordi man har gået og gjort klar og været sådan på, eller om det sådan er ikke så mange timer søvn, men i hvert fald en smadret hyggelig dag i går. Så skal vi jo igen holde den 4. fødselsdag for min far i morgen. Jeg kan godt mærke, at jeg er ved at være pænt bumpet oven på alle de her fødselsdage, men det er jo hyggeligt nok lige at få besøg af venner og familie. Klokken er nu faktisk allerede blevet næsten 2:30. Jeg har stadig ikke lige fået frokost endnu, så det tænker jeg, at vi gør, efter jeg lige har unboxet den her. Men inden vi åbner den, vil jeg gerne lige sige, at I kan faktisk få hele 50% på jeres første sådan goodiebox eller velkomstbox, hvis I klikker ind og køber via det link, jeg smider hernede i beskrivelsen. Jeg har vitterligt selv overvejet at blive medlem af det her goodiebox i så lang tid, så da de skrev til mig, var jeg bare sådan, ja tak. Det er nemlig så smart, at man kan tilmelde sig at blive medlem, og dermed få tilsendt sådan en her goodiebox hver evig eneste måned. Og du får som sagt 50%, hvis du klikker dig ind via linket. Så den her boks får du altså til kun 99 kroner. Den har altså en værdi af hele 983 kroner, hvilket er helt sindssygt. I den her goodiebox er der faktisk hele 6 produkter, plus en lille sådan welcome gift. Og den består altså af 6 full size produkter og en sådan travel size. Så det vil sige, at der er 6 produkter her i, der er sådan en fuld størrelse, hvor der er en, der er sådan en lille rejseudgave. Og du får den som sagt til 99 kroner, og normalt koster den 199. Og i de her bokse, nu prøver jeg lige at åbne den lidt samtidig med. Men i de her bokse er der altså både skincare, haircare og makeup. Altså jeg synes, det er så genialt, at man sådan får noget tilsendt, og det sådan er lidt en
en overraskelse for en. Nej, en fin farve. Tada! Jeg skal selvfølgelig nok åbne den med jer lige om lidt og vise jer, hvad der er i. Ej, den dufter helt vildt godt. Men inden der vil jeg lige sige, at hvis I kunne tænke jer at fortælle sådan en her goodie box hver måned, så vil der altså altid være mellem 5-7 produkter i sådan en her box. Og der vil så minimum altid være 2, der sådan er full size produkter. Og så er der en minimumsværdi på 650 kroner. Så der vil altså altid være for minimum 650 kroner i de her goodie box, man får tilsendt. Og så er det nye produkter, man får tilsendt hver evig eneste måned. Så man får altså ikke de samme produkter tilsendt. Og en ting, som jeg synes, der er helt vildt genialt, er, at der er gratis levering på det her. Så der er altså gratis fragt. Og det er faktisk også ret smart, at man kan, altså man kan jo bare genbruge den her kasse, hvis man har lyst til det. Jeg kunne faktisk stille den over i min reol og have ting i. Det er jo super smart. Så hele det her koncept, synes jeg bare er mega genialt. Specielt hvis man godt sådan kan lide at prøve nye produkter af. Okay, det første, der er lige det her. Og ellers så kan vi altså se tingene her i. Ej, det er så fint. Tada. Okay, det første, der lige er i den her velkomstboks, er sådan en her børste. Der står her på, at det er en blush og bronze børste, men du kan jo bruge den til vidderligt lige, hvad du har lyst til. Jeg kommer i hvert fald personligt selv til enten at bruge den til blush eller contour. Og den er fra, det ved jeg ikke, om man kan se, 2 sekunder. Det der mærke. Det næste, der er i den her boks, er den her, som er en håndcreme. Og normalt er jeg faktisk ikke sådan super meget til håndcreme. Jeg bryder mig ikke særlig meget om, at mine hænder er sådan fedtet. Men i og med, at jeg har et arbejde, der er ret fysisk, og jeg bruger mine hænder ret meget, så tør de også sindssygt meget ud. Ej, wow. Den dufter virkelig lækkert. Så har vi også en. Der står her, at det er en blush. Den ser altså sådan her ud. Den kunne man jo passende lige bruge sammen med sin nye børste. Hey. Nu ved jeg ikke, om mine kinder lige blev alt for røde der. Altså nu ved jeg ikke lige, alting dufter umiddelbart sindssygt godt, men jeg ved ikke, om det sådan er en ting hernede i, der ligger og dufter helt vildt lækkert, som bare sådan har givet duft videre til alle tingene. Men den her håndcreme dufter i hvert fald helt vildt godt. Så er der også den her i, som er en body scrub. Jeg ved ikke lige, om man også umiddelbart kan dufte den, eller om den ikke bare lige er til at få ud af. Ej, den dufter også fuldstændig sindssygt. Nej, hvor lækkert. Ej, det var lidt dumt det her. Nu har jeg ikke lige noget sted at tørre mine fingre af. Ej, den skal jeg så meget prøve senere. Jeg har nemlig tænkt mig at træne inden længe. Og så selvfølgelig tage et bad efter. Så kunne det være, at jeg lige skulle prøve den her. Så er der også den her i, som er sådan en sleep mask. Så den har jeg ikke lige tænkt mig at påføre nu. Men kunne da godt lige sige, hvordan den er i konsistens og hvordan den dufter. Ej, den dufter også helt vildt godt. Den anden sidste ting, den her goodie box indeholder, er den her makeup eraser, som jeg også lige tænker, at vi skal åbne. Ej, cute. Så er der bare sådan nogle små hjerter. Ej, wow. Hold da op, den er blød. Okay, det er altså ret smart. Der står her, at man bare skal proppe vand på, og så kan man fjerne ens makeup. Det er altså ret genialt. Og så vasker man den bare i vaskemaskinen og kan bruge den igen og igen og igen. Ej, det er helt skørt. Den er sindssygt lækker. Okay, den sidste ting, der lige er i den her goodie box, er den her velkomstgave, som er en lip oil. Det ser sådan her ud. Skal vi lige prøve at parføre den? Så det var altså alle de 7 produkter, der var i den her goodie box. Og hvis I kunne tænke jer at blive medlem af goodie box og få sådan her velkomstbox, så har jeg som sagt et link lige hernede under i beskrivelsen, hvor I kan klikke ind og få de her 50%, og så støtter I faktisk også mig, hvis I vælger at købe sådan en her box. Så det vil jeg selvfølgelig sætte kæmpe, kæmpe pris på. Og som sagt, så var det her faktisk noget, jeg havde tænkt mig at gå ud og købe selv. Så jeg er mega glad for det her, og jeg ser så meget frem til den næste goodie box i næste måned. Jeg glæder mig til at se, hvilke lækre produkter der er i den goodie box. Men hvor er det her lækkert, og hvor skal de her makeup ting bare over i mit makeup bord med det samme? Jeg tænker faktisk lige, at jeg vil gå ud og lave mig noget frokost nu, for jeg er mega sulten. Og så kunne jeg godt lige finde på at cykle op i byen, fordi der er faktisk kommet en pakke til mig med nogle proteinbar i. Jeg kan jo selvfølgelig lige vise jer dem senere. Og faktisk så skinner solen jo helt vildt lækkert nu, så jeg kunne godt have fundet på at gå derop, men jeg ved ikke, hvor stor pakken er. Så jeg tager altså lige cyklen, det er lidt nemmere. Og så skal jeg også lige have trænet, og så skal jeg faktisk også ikke komme i gang med at få redigeret min vlog for Spanien. Den er forhåbentlig op på kanalen, når den her video kommer ud. Men på nuværende tidspunkt har jeg fået redigeret så meget. Og det er i dag lørdag. Vi får gæster i morgen, og den skal helst gerne op på mandag. Så I kan godt se, hvornår skal jeg ellers gøre det. Men det minder mig faktisk lige om, at jeg aldrig har fået afsluttet vloggen for Spanien. Så jeg tror faktisk lige, at vi filmer et afsluttende klip nu. Så jeg ved, at jeg har det klar til videoen. Altså, jeg ved ikke, hvor dumt det ser ud på kameraet, men solen reflekterer lige ind i bilens bagrude, og den kommer sådan op i ansigtet på mig. Så jeg ved ikke, om det ser sådan helt fjollet ud. Det ser lidt skørt ud på kameraet nemlig. Nej, så den filmer jeg faktisk lige først. Først en afslutning som mad, og vi begynder at hente en pakke, for trænet i bad, og så redigerer der ud af. Ellers så når jeg ikke at blive færdig med den video. Okay, planerne er lige fuldstændig blevet ændret. Min svigerfar ringede lige. Vi skal ind og se stand-up med Emils familie. Jeg holder lige lidt øje med, om de kommer, fordi de kommer og henter mig lige om 2 sekunder. Emil er her jo ikke engang, men han lander i lufthavnen cirka klokken 17, og klokken er omkring 16 nu. Jeg vil bare lige sige, at planerne er fuldstændig ændret nu. Jeg ved ikke, hvor meget jeg filmet, fordi jeg har kun 54% strøm på min telefon. Så nå, men spændende. Fedt, fedt. Thank you.
lidt stærkt i går. Beklager, hvis den her vlog er blevet helt vildt rodet, men det er nu i dag søndag. Klokken er snart 10:30, så vi får gæster om 1½ time, og jeg ser stadig ikke sådan her ud, og har ikke været i bad, og herinde er der faktisk ret kaosagtigt. I kan bare ikke se det nu, fordi baggrunden er ret fin. Men her foran ligger der ret så meget rod. Men jeg havde jo lige en masse ting, som jeg snakkede om, at jeg gerne ville vise jer, og en masse sådan hængepartier, jeg ikke lige har fået vist eller snakket om. Jeg har fået hentet den pakke, som jeg skulle hente op i brusen, og det var faktisk sådan, nej, vent, vi tager det lige i kronologisk rækkefølge. Det er 1000 gange nemmere. Emil kom jo hjem i går, og han og hans familie havde fået nogle stand-up billetter i julegave for noget tid siden, og der var jeg så også inviteret med. Men grund til, at jeg sådan lidt kind of havde glemt det, fordi det står rent faktisk i min kalender, er fordi vi ikke havde aftalt nærmere omkring det. Og så var jeg sådan, okay, vi har ikke aftalt noget, jeg har ikke hørt noget, så det er nok bare en forkert dato, jeg har skrevet ind i kalenderen. Men så var det altså i går. Så vi hentede først Emil i lufthavnen, og så kørte vi så direkte ud til der, hvor der var stand-up, og mødtes med Emils faster, hendes mand og deres søn, som altså er Emils fætter. Det var dem, der havde givet sådan billetterne. Så super sødt, at jeg også lige måtte komme med. Og vi hørte altså Jakob Tornhøj, som I måske har set. Jeg filmede ikke noget under showet, fordi jeg vidste ikke lige, hvordan og hvorledes. Så jeg vidste ikke, om man måtte filme ham eller ej. Men det var altså ham, vi så. Så kørte vi hjem, og så har jeg sovet hos Emil natten over, og så spiste vi lige noget morgenmad sammen. Så gik jeg hjem, og det er et rædselsfuldt vejr udenfor. Emil havde tilbudt at køre mig, men jeg var sådan, nej, jeg har brug for nogle skridt. Skal alligevel bare sidde og æde hele dagen? Brug for noget frisk luft, og det var faktisk også. Det var ikke sådan koldt. Det blæser bare helt sindssygt. Jeg havde masser af overtøj på, så jeg kunne godt holde varmen. Og så gik jeg så op i brusen for at hente den her pakke. Og tilfældigvis møder jeg lige min far, som er inde for at handle mad til fødselsdagen her, vi skal holde i dag. Og det var ret så lækkert, for så slap jeg for at gå og bære på den her papkasse, så kunne jeg bare lige køre med ham hjem. Plus at jeg så kunne hjælpe ham med alt det, han lige havde købt ind. Jeg kan se, når jeg ser mig selv i flipskærmen, og når jeg sådan generelt filmer indenfor, at jeg virkelig savner et vidvinklet objektiv. Jeg har bestilt et, så der kommer et inden længe. Men jeg lovede jo lige jer at vise, hvad det er, da jeg havde købt, og det er faktisk bare nogle proteinbar. Lad os se sådan her ud. Jeg mener, jeg har fået dem før, og de var nemlig mega meget på tilbud lige nu. Jeg husker det, som jeg godt kan lide dem. Jeg mener, der er hele 20 styks i den her. Og det er faktisk fordi, jeg har ikke lige helt vidst, hvor meget jeg vil sige omkring det her, fordi jeg ved, at det er så stødende, og det jo provokerer folk helt vildt meget. Men jeg har, siden jeg er stoppet til svømning, taget små 5 kilo på, og det irriterer mig helt sindssygt, og jeg kan se det på min krop, og jeg begynder at nå til det stadie, at jeg ikke sådan længere kan lukke mine bukser og sådan, og det gider jeg bare ikke. Og jeg ved godt, at det her, det trigger nogen helt vildt, fordi det er jo ikke fordi, jeg er tyk overhovedet ikke. Jeg vil bare gerne ned på den vægt igen, som jeg var før. For det første, fordi jeg synes, det ser pænere ud. Og igen, jeg ved, det trigger nogen. Jeg håber overhovedet ikke, at støder nogen ved det her. Man skal se ud lige præcis, som man har lyst til at se ud. Og man skal bestemt ikke gøre noget, bare fordi jeg vælger at gøre på den måde. Men jeg ved bare, som jeg også har sagt så mange gange før, at jeg løber så meget bedre, jeg har det bedre. Hele mit sådan flow, mit system har det 1000 gange bedre, når jeg tænker over, hvad jeg propper i kroppen, og tænker over mængderne. Fordi det er faktisk egentlig ikke sådan, fordi jeg spiser. Jo, jeg spiser søde sager. Og jeg har bestemt ikke en stopknap i forhold til det der. Jeg kan bare blive ved og blive ved og blive ved, og det er virkelig et problem. Men det er faktisk mere det, at jeg sådan overspiser, i og med at jeg stort set kan spise alle døgnets timer. Altså sådan, jeg kan gå og snack hele tiden. Og igen, jeg ved, der er så mange forskellige holdninger til det her, og det kan provokere folk helt vildt meget, og det er faktisk derfor, jeg ikke har lyst til at sådan gå super meget i dybden med det. Men det korte og det lange er, at jeg køber dem her, fordi så ved jeg, at jeg er inde i en periode, hvor jeg siger til mig selv, så er der intet andet overskydende, hverken chips, slik, chokolade, alle søde sager, så er det kun dem her, jeg må spise. Selvom nogle mener, at protein bare også bare er slik, så kan jeg bedre forholde mig til det, hvis man må få en lille smule søde sager, frem for at kutte det hele af. Jeg vil bare lige nævne det, fordi det kan være, det er et tip for nogen. Det hjælper i hvert fald mig helt vildt, når jeg får de her flip, hvor jeg virkelig bare skærer alt fra, og så vidt muligt prøver ikke at spise sukker. Og nu ved jeg godt, at jeg har sagt det mange gange, men det er virkelig ikke for at provokere nogen, eller for at få jer til at føle, at I skal se anderledes ud. Forstår I? Det er vigtigt for mig lige at pointere. Men i hvert fald, så skal jeg ind i en periode igen nu her, hvor jeg kommer til at tælle mine kalorier, kun spiser gode ting. Det undrer mig faktisk, at min hud er så flot, som den er lige nu, fordi den plejer at break fuldstændig ud, når jeg bare spiser lige, hvad der passer mig. Jeg er faktisk kommet ind i en god periode nu her, lige inden min fars fødselsdag, altså de her fødselsdage, han har holdt. Men så har vi simpelthen bare spist så meget mad og så mange søde sager, som der som regel følger med til en fødselsdag. Og I kan godt se, nu er det jo den 4. vi holder inden for næsten en uge. Så er det bare svært at sige nej tak. Men jeg skal lige hive op i mig selv nu og få taget mig sammen til at leve på en god måde. Jeg beklager, hvis I kan høre støvsugeren i baggrunden. Det tror jeg muligvis ikke, man kan høre. Men mine forældre går støvsuger ude i køkkenet og i stuen. Jeg skal faktisk skynde mig i bad, så vi alle sammen lige kan nå i bad. Og så ellers bare gøre klar til endnu en fødselsdag, hvor der lige skal gøres rent herhjemme. Gøre maden klar og så videre. Men faktisk havde jeg jo egentlig også lovet jer at vise den gave, jeg havde fået fra min søster og hendes lille familie. Og det var fordi, de kunne ikke komme til min fødselsdag, da jeg holdt fødselsdag. Så det er bare sådan en lille hyggegave. Jeg har fået de her to glas, opbevaringsglas, som jeg havde ønsket mig. Jeg har dem i forskellige størrelser, de er fra søsterne Grene. Og så var der bare lidt guf i. Vi spiste ret mange af dem her. Der har været flere af dem i. Dem spiste vi af i fredag og lørdag. Men jeg har haft ønsket mig dem her. Ønsker mig dem sådan set stadigvæk. Så det var en perfekt lille sød gave, når nu de ikke kunne komme til min fødselsdag. Så de skal bare direkte ind i flyt hjemmefra kassen. Eller kasserne, som der efterhånden er mange, mange af. Altså I skal næsten se det kaos, der er inde ved siden af lige nu. Jeg er jo så heldig. Hvis I er nye her på kanalen, så bor jeg stadigvæk hjemme. Jeg har det her, som er mit sådan store værelse, hvor jeg har min seng, mit tv og de her ting, I sådan kan se i baggrunden. Men jeg har også et værelse inde ved siden af, hvor jeg har mit skrivebord, mit kæmpe skab og
alle mine mange, mange flytte hjemmefra ting. Altså, I skal seriøst med ind og se. Det er et kaos lige nu. Og det seriøst ikke engang liv. Det er et kæmpe, kæmpe kaos. Det var også herinde, jeg sov. Det larmer. Ej, jeg har ikke noget lys. Men det var herinde, jeg sov den anden dag. Det er min søster overnattet her, og de sov i min seng inde ved siden af. Men prøv engang lige at se. Altså, det er sindssygt. Hvis I kender mig personligt, så ved I, at jeg er så dårlig til det her. Altså, jeg kan slet ikke, når det ruder på den her måde. Og det er helt vanvittigt. Jeg har overhovedet ikke noget gulvplads. Men det her er altså alle de mange flytte hjemmefra kasser og alle de mange flytte hjemmefra ting, jeg efterhånden har anskaffet mig. Og det er, fordi min lillebror lige var flyttet hjem i en kort periode, ellers så har alle de her ting faktisk stået inde i et tredje værelse, hvor han ligesom havde værelse, men der skulle han tilbage med alle sine ting. Nu er han godt nok flyttet herfra igen, men har stadig nogle ting stående. Og kvaliteten på det her kamera er simpelthen så vanvittigt i forhold til mit gamle. Det er helt sindssygt. Der ville det slet ikke kunne filme på den her måde, det gør lige nu, hvor man er mod lyset. Så ville det være så grynet. Der er det her lidt bedre kvalitet. Det bliver faktisk endnu bedre, når jeg får det nye objektiv på. Det har godt nok også været dyrt, men det kan lukke meget mere lys ind. Det har et meget, meget lavere f-stop, så der bliver det overhovedet ikke lige så grynet. Det bliver så lækkert. Jeg glæder mig så meget til, det kommer. Nå, nu skal jeg altså i bad, fordi ellers så når jeg slet ikke, det larmer, at hjælpe til med nogle af tingene overhovedet. Hører de første gæster begynder at komme nu. Og jeg er ikke helt færdig med min makeup. Og det her var lige det outfit, det blev til i dag. Det er sådan meget behageligt, men også lidt fint. Og de her smykker. Ta-da. Jeg tænker, der er en masse mad, der skal anrettes. Så jeg vil lige gå ud og hjælpe mine forældre med det. Og så kan jeg altså lige filme fødselsdagsbordet endnu en gang. Så blev klokken 6:30 om aftenen, og alle gæsterne er taget hjem. Det har været endnu en smadret hyggelig dag. Jeg satte mig faktisk herind foran computeren, fordi jeg tænkte, jeg ville gå i gang med at redigere Spanien-bloggen. Så bare klø på i nogle timer her, indtil jeg skulle i seng, fordi jeg skal ret tidligt op i morgen, i og med, at jeg skal på arbejde. Og jeg skal op til cirka 20 minutter over 5, så I kan godt se, så skal man lidt tidligt i seng for at nå at få nok timer. Jeg ville også gå derned og træne, men så ringede Emil lige og spurgte, om han kunne komme forbi. Han har nemlig ikke været her i løbet af i dag. Han skulle lige en masse andre ting, men jeg føler vidt bare, det er sådan her altid. Og det tror jeg også lidt af grunden til, at jeg ikke får trænet, jeg ikke får redigeret. Der sker bare altid et eller andet. Hvis ikke det er, fordi der sker noget, så vælger jeg at prioritere min tid sammen med Emil. Han kommer der. Filmer? Ja. Shit, det er dårligt vejr. Jeg kommer lige ind, og shit, noget blæser. Det blæser helt sindssygt. Nå, jeg vil bare lige sige, det er derfor, jeg aldrig når mine ting.